Artiko04 her. Det her det er en opdateringsvideo på 2x2 piston-døren. Jeg ved ikke om I også har det, men jeg havde nogle problemer med at torchen simpelthen kortsluttede i den gamle version af den, så derfor kommer jeg nu med et nyt design. Og det fylder lidt mere, men hvis det gamle simpelthen ikke dur længere på grund af en patch eller sådan noget, så kan det godt være, at det er årsagen. Så den starter sådan lidt ligesom den anden. Så er der en mur, det der hvor døren er. Så heromme bagved, det er her hvor det bliver lidt svært, så skal vi have 2 bloks der og 1 der. Skal vi redstone op der og en repeater. Her sætter vi så en repeater på fuld delay og en på 2. Vi gør selvfølgelig præcis det samme på den anden side. Redstone signalet, repeater, fuld, 1 på 2. Så ja, jeg kan ikke lide den under den her. Godt. Så skal signalet her selvfølgelig køres hele vejen nedenunder. Så er det der. Og så inputtet, det kan så være... Det kunne være her, hvor vi så fører det, men det jeg vil gøre med den her, det er at jeg vil skjule den. Det vil sige at jeg åbner og lukker ved at sætte en redstone torch der. Nu er det nok en meget god idé lige at få testet at jeg har lavet den helt sådan der, og det har jeg. Så jeg sætter en redstone torch der, og 2 ned der hvor den skal sættes fra. Det er forresten 2 til venstre for den dør. Sætter vi en stikkepiston der. Skal vi have lidt plads her. Og så torch. Redstone dust her. Og her går det så en blok op. Okay. Så skal der selvfølgelig også være en blok for enden af den her stikkepiston. For at den overhovedet gør noget som helst. Og det den egentlig bare gør, det er, at når den får strøm fra min redstone torch, så stopper den signalet her fra at køre. Nu er jeg kommet til at korte ind i et andet signal, så derfor bliver vi lige nødt til at bygge det igen. Sådan der. Så tager du bare det her signal, smider det ind der. Bum. Så nu, når du sætter redstone torch, så åbner og lukker det døren. Eller det vil sige, det ville det gøre, hvis jeg havde lavet døren her færdig. Jeg skulle lige lave et hurtigt eksempel på den. Så derfor tager du det her ned. Lidt meget ligesom det andet design. Det er utrolig ens design. Du kan jo også lege rundt lidt med det og lave dit eget design, hvis du vil det. Og sende det til mig. Skriv i kommentarerne, hvis I har problemer med at lave det. Fordi at jeg vil gerne hjælpe, og jeg kan godt hjælpe, hvis der er problemer. Så længe I skriver, hvad der er problemer. Sådan der. Og nu via den her redstone torch. Men det er ikke så let, fordi at nu er sådan som det er bygget nu. Det er, at jeg sætter redstone torch, så går jeg ind, så skal jeg fjerne og skylde. Og jeg kan kun lige præcis nå det, hvis jeg spurter. Det er ikke det vi vil have, når vi er hjemme. Når vi er hjemme, så skal det jo være dejligt og let. Vi skal bare køre. Vi skal ikke sådan løbe for ligesom at kunne nå at lukke døren. Eller bare komme ind i huset i det hele taget. Så derfor så det du skal bruge, det er lige her ovenover. Du skal grave væggen lidt op. Eller bygge væggen lidt op. Sådan her et stykke. Først være der. Så her i der kan vi have noget vand. Der var det. Og en piston. Godt. Nu fjerner jeg lige sådan, så den ikke løber ned og ødelægger alt det her redstone. Fordi det er surt, når den gør det. Så kan du begynde forfra. Du skal passe meget på, når du sætter vand nær din ting. Hvis du lige mangler en blok eller sådan noget, så kan det hele gå i stykker. Godt, så her om bagved, der vil vi have en knap, som der simpelthen kan fjerne redstone torchen. Sådan der sætter vi her. Og så bygger vi den her op. Den her, den skal så bruge en inverter, for at den kan due ordentligt. Den skal også bruge at være, ja, sådan der. Så vi fjerne den her. Så det der nu sker, det er, at vi sætter så åbner den, går vi ind og trykker på knappen, sender en lille stråle vand ud og lukker døren. Du kan gøre den her væg meget pænere, end jeg lige har gjort her, og få den til at se helt lige ud. Det kan også være en af væggene i dit hus. Så også, hvis du kan huske præcis, hvilken blok det er, så kan du lade være med at sætte sådan en der stone, så du lige kan huske. Så det var Artiko04 her. Skriv i kommentarerne, hvis I har problemer med den, så vil jeg gerne hjælpe. Like den, hvis den hjælper. Så vi ses.